Hvordan kontakter jeg min beskyttende engel, Jessica, og meget snart kone, Jessica Ellen Cornish? Fokus og handling. Kære Jess, det er om din stemmeniveau-træning. Og så træne din stemme til at sige danske ord. Og jeg har fundet tre nemme eksempler og to svære. Så lad os springe ud i det. Den første nemme, det er rød grød med fløde. Du skal gentage efter mig. Rød grød med fløde. Jeg har en meget dårlig engelsk ordbog på nettet. Det skulle betyde noget i retning af red porridge with cream. Der er også en anden nem. Katten drikker fløde. Sig efter mig. Katten drikker fløde. Det er også en slags tungtræning. Fløde. The cat drink cream. Der er også en anden nem, en katte har 9 liv. Du gentager efter mig, katte har 9 liv. Cats have 9 lives. Når så træner med dem et stykke tid, så kommer der to meget svære. Jeg foreslår, at du tager denne her på niveau 6. Kærlighed. Du gentager efter mig. Kærlighed. Love. Så er der helt utrolig svær en. Den med at foreslå, at du tager på 66 niveau. Jeg elsker dig. Du gentager efter mig. Jeg elsker dig. I love. Det skulle betyde, at din stemme bliver mere fleksibel. Det er meget god træning. Og mit eget bud på det, det er, altså med den utrolige stemmetræning, du har i forvejen, at det vil være nemmere at synge. Men i opvarmningen, der gentager du det. Og så går du så langsomt over til at prøve at synge det. Men vi kan lige tage de to sværeste. Kærlighed. Du gentager efter mig kærlighed. Og så, det er nok den sværeste. Jeg elsker dig. Du gentager efter mig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig, Jesus. Tak, Jesus.